Mine damer og herrer, tag godt imod Jakob Tinglev! Tak skal I have. Jeg synes næsten lige, jeg skal sige lidt om det her CD-projekt her, fordi det var faktisk meningen, I skulle have været blinde alle sammen. Ideen var, at jeg skulle lave en CD, jeg skulle hedde Det Sorte Album, og så for at tage mediet alvorligt, så skulle alle mennesker i salen være blinde. Fordi så måtte man ikke lave nogen visuelle morsomheder. Det er ret godt tænkt, ikke? Men så kunne vi ikke samle blinde nok. Og så gik det hele i vasken, desværre. Og det er så, fordi jeg fik faktisk ideen af en blind ven, jeg har, som sagde, jamen, vi bliver altid taget hensyn til, det er så træls, hvorfor er der ikke nogen, der laver grin med os i stedet for? Det er så træls, når man bliver særbehandlet. Og jeg tog det til mig virkelig, og prøvede at lave grin med ham. Han havde fødselsdag, og jeg gav ham en førerkat. Jeg har ikke set ham siden, men det var så historien om det her album her. Men jeg havde en dejlig oplevelse forleden faktisk, hvor jeg fandt ud af, at racisme, det er ved at være på vej væk nu fra vores samfund. Det var en morgen, jeg var nede i min lokale kiosk, hvor ekspedienten er af etnisk herkomst, og jeg betalte ham 100 kroner. Han giver mig tilbage på en 50'er, og jeg tænker, den laver han ikke for mig. Han skal ikke stå og snyde mig for 50 kroner. Så jeg kigger ham lige i øjnene og siger, hov, din fede idiot. Hvilket var meget direkte sagt, men altså, man er nødt til at være direkte nogle gange, ikke? Altså, især over for børn. Og han er 12, ikke? Og han fanger lynhurtigt, hvor jeg er på vej hen. Han kigger på mig og siger, fucking taber, man. Helt i tråd med min tiltale af ham, en sætning fuldstændig renset for racistiske undertoner. Det var så smukt. Jamen, der stod vi to mennesker og kommunikerede på tværs af fordommene. Altså, jeg blev sådan helt varm indeni. Men så skulle han lige ødelægge det hele ved at sige, hey, grisehoved. Du har tabt en 50'er. Det var unødvendigt, synes jeg. Det må jeg sige. Jamen, jeg blev skuffet. Jeg blev vred. Gik hjem og ringede til arbejdstilsynet og sagde, at arbejder en 12-årig dreng nede i corner-kiosken. Det vidste de godt allerede. Men ud fra den indtægt, som kiosken havde opgivet til skattevæsenet, havde de vurderet, at det bare var nogle børn, der leger købmand. Men hey, jeg er glad for at være her. Jeg har boet i København i 10 år nu. Der skete jo det, jeg ved ikke om I ved det, men i 95, der købte Jack & Jones Jylland. Og indførte tvungen påklædning. Så skred jeg. Det gider jeg ikke, det er der. Og jeg kan faktisk godt lide at besøge Jylland stadigvæk. Jeg er derovre nogle gange på job. Jeg var derovre her forleden. I Skive. Jeg ved ikke, vi kender Skive. Skive er så langt ud, at folk i Viborg synes, de er nogle bunderøve. Altså, vi var inde på grillbar i Skive. Vi fik en burger med brun sovs og rødbeder. Det var en burger, der var så dårlig, at bollen gav op, mens vi spiste den. Opgav at være brød og blev til dej igen. Altså, det er Og det værste var, det der sted mindede mig om mit gamle sted i Herning. Altså, vi havde et sted, der hed Pouls Grill, hvor altså, Poul smed ikke pølser ud. Den eneste måde, en pølse forlod Pouls Grill på, det var gennem munden på en kunde. De lå bare der på varmepladen, uge efter uge. Svedende, som gamle danskere på en spansk strand. Halv pølse, halvt fossil. Pouls Grill er så lukket nu. Der skete det, at fødevarekontrollen dukkede uanmeldt op og skød Poul. Der var ikke andet at gøre. Det var... Men er I klar, hvor meget
hvor meget lort vi spiser igennem et liv. Altså, har I nogensinde været på en af de restauranter, hvor de har salt stående frem i åbne skåle? Og man tager med fingrene selv? Vidste I, at fødevarekontrollen jævnligt finder spor af urin i de skåle? Jo, og tit mange slags urin i den samme skål. Fordi mænd ikke altid vasker fingre, når de har været på toilettet. Det er ikke alle mænd, skal jeg lige sige til vores forsvar. Det er som regel belæste mænd. Mænd, der interesserer sig for videnskaber, som ved, at man sagtens bare kan dyppe fingrene i en skål med salt, i stedet for at vaske dem. Fordi salt absorberer urin. Det er hånd dry cleaning. Det er det der. Men det er det ulækkert alligevel, altså. Fordi de her mænd rører jo ikke kun ved salt. De rører ved alt. Pengesedler, dørhåndtag. Tænk på, hvor meget urin der er i håret på et lille barn til en familiefest. Nej, hvor er du vokset. Ja, sådan går det, når man gøder godt. Simpelthen så tragisk. Nu har jeg ikke selv så meget hår. Det vil også fremgå at se det coveret, at de her høje tindinger, det er jo ikke nogen, jeg har fået lavet. Det er jo min egen. Og jeg tror, problemet med min hårgrænse, det er, jeg er ikke enig om med mit hår, hvor den går. Jeg er ikke enig med mit hår, om hvor den går. Det er jeg ikke. Jeg siger, grænsen går her. Mit hår siger, vi er medlem af EU. Fri bevægelighed over grænsen. Vi ses i Spanien. Det eneste hår i mit liv lige nu, det er faktisk på den hund, vi har derhjemme. Som er en lille bitte 2 kilos tung Chinese Crested Powder Puff. I ved, hvad jeg mener. Kan jeg mærke. Det er, altså, det ligner lidt en nullermand, faktisk. Den er... Min hund er i rekordbogen som den hund, der har stoppet færrest indbrud nogensinde. Min hund har stoppet færre indbrud end 0. Min hund er skyld i indbrud. Når 20 kommer hjem til os og kigger ind i vinduerne, så tænker de, de er ikke hjemme. Og sikke en stor nullermand. De er nok på ferie. Nu. Jeg synes, det pinlige ved her hund, det er, at man skal samle dens afføring op på offentlige steder. Det bryder mig ikke om. Det er ikke rart. Ja, så nu har vi givet vores hund en stomioperation. Et lille indgreb til 3.000, der sparer os for så mange offentlige ydmygelser. Det var faktisk min idé. Jeg tror ikke, jeg ville have været en god opfinder. Fordi mange opfindelser bliver gjort ved et uheld. Det er jo ikke svært at være opfinder. Altså for eksempel pasteurisering, hvor Louis Pasteur fandt ud af, at hvis man opvarmer mælken til 100 grader, så dør koen. Jeg har faktisk opfundet en ting, jeg er stolt af. En karaoke-maskine, der forvrænger, når man synger rent. Hvilket bare øger underholdningsværdien betydeligt, altså... Fordi jeg har mange af de der pigevenner, som har sunget lidt siden gymnasiet, ikke? Og egentlig gerne ville have gjort mere ud af det, men det blev ikke rigtig noget. Og så, når de så får lidt at drikke, og man kommer ud på bar, så skal de lige op og stå og underholde alle os andre i 2 timer, ikke? Bare kald mig ond, jeg synes, det er sjovt. Men desværre er jo ikke at opfinde ting. Desværre er jo at sælge de ting, man opfinder. Det er derfor, jeg har respekt for folk, der kan... Altså, de der folk, der sidder nede i udviklingsafdelingerne, som kommer ind til deres chef med et nyt produkt. Altså, på et tidspunkt er der jo kommet en fyr fra udviklingen ind til sin chef med en hat og har sagt... Det er en engangs hat. Men vi tager 300 kroner for den. Og hvad så, sælger den til dumme mennesker, eller hvad? Nej, folk med en uddannelse. Vi kalder den studenterhuen. Hmm.
Jeg burde have været opfinder. Jeg burde have været designer også, synes jeg faktisk, fordi at der er så mange grimme ting, som man kunne have designet bedre. Altså, især, jeg forstår ikke, man laver grimme biler. Det fatter jeg ikke. Hvorfor laver man grimme biler? Biler er alle sammen lavet af bøjet metal. Man skal bare bøje det rigtigt. En Fiat Multipla. Samme materiale som en Alfa Romeo. Fiat har bare vist babapapper i produktionshandlen. Det må være lige nøjagtig Multiplan, synes jeg faktisk er i orden, fordi den er så kompromisløs. Altså, det er jo, jeg kunne faktisk godt tænke mig en Fiat Multipla Cabriolet. Så er man forbi grim. Så er man så langt ude, man faktisk er cool igen. Hvis jeg kommer kørende i en rød Fiat Multipla Cabriolet i mit golftøj med en topløs Tove Fergo på bagsædet, så vil folk være nødt til at sige, det er sgu meget gennemført. Men Volvo har gjort noget genialt. De har lavet en bil designet af kvinder. Har I hørt om det? De fandt 7 kvinder, tror jeg det var. Satte dem sammen i en gruppe og lod dem tegne en bil. Som havde nogle ting, som kvinder har brug for. For eksempel har den en lille rille i nakkestødet, så man kan sidde der med hestehale. Jamen det er ting, som mænd bare ikke tænker over. Og det er super godt ting. Der må også være nogle ting, man ikke kan se umiddelbart, ikke? Altså måske blomstrede airbags med duft, ikke? Og sådan noget. En lille ekstra airbag til ansigtet, smurt ind i agurkecreme, ikke? Så man ser helt frisk ud, når redningsfolkene kommer i deres flotte uniformer. Men nok om biler. Vi skal også snakke om sport. Fordi det er det, mænd går op i, og jeg kan godt lide at se sport i fjernsyn. Jeg synes, det er dejligt. Jeg bryder mig ikke om den der doping-debat. Jeg synes, den er kørt af sporet nu. Ikke? Altså, jeg ved ikke, om I så OL sidste år, hvor de tog folk ud nogle gange efter konkurrencerne, fordi de var dopet. Og det er jo i orden. Men nogle gange så tog de også folk ud inden en konkurrence. Ved de ikke, hvad vi betaler i licens for at se det pjat der? De kan da ikke bare tage folk ud inden en konkurrence. De har da bare gennemført det løb. Og så skal de op på sejrskamlen og stå og glæde sig til deres medalje, og så skal formanden for den olympiske komité komme ind og sige, du har dopet dit svin. Og så skal vi se den bryde grædende sammen. Vi har betalt for det. Det kan da ikke bare tage folk ud. Det er som at sende matador uden måt, altså. Jamen, hørne her, sportsfolk har jo altid dopet sig. Altså, i gamle dage, der var det urter og okseblod, og hvad har vi? Altså, for 100 år siden tog de heroin. Langdistanceløberne, fordi at det øger udholdenheden. Og så løber man bare hurtigere, når man er paranoid, ikke? Altså. De er efter mig. Du er i mål. Det er de også. Vi burde bare tage konsekvensen af, at vi aldrig kommer af med doping, og en gang for alle lave noget, vi kalder for de kemiske lege. Hvor man må tage alt. For folk, der vil se, hvor langt den menneskelige krop kan presses. Man kvalificerer sig til de kemiske lege ved at blive diskvalificeret til de olympiske lege. Yep. Vi viser det på tv, samtidig med OL, og så kan vi jo sammenligne seertal. Hvem vil folk helst se? Ham, der løber 100 meter på 9,92, eller ham, der gør det på 2,10. Jeg ved godt, hvem jeg helst vil sige. Jeg er modstander af... Modstander mod doping. Modstander af doping, hedder det ikke det? Jo, det gør det, hvis de vil. Nå, men nok om det... Det var det dumt sagt. Det var måske dumt sagt, jeg ved det ikke. Vi siger dumme ting herop. Sådan er det, fordi jeg er stand-up-komiker. De siger dumme ting. Jeg er jyde. Vi siger dumme ting. Det er bare en dårlig kombination, ikke? Fordi jeg tror... Fordi jyder har det der med, at vi vil gerne være lidt storte. Er det ikke rigtigt? Vi føler, der er en forventning til os om, at vi skal være storte. Og vi ved ikke, hvad storte er. Og vi prøver hele tiden alligevel. Altså, jeg har et eksempel. Jeg var ude at køre med en ven for nogle år siden. Vi var i Sydeuropa. Kom og kørte hjem. På autobahnen i silende regnvejr. Vi punkterer, vi kører ind i sidesporet.
og skal skifte hjul i den side, der vender ud mod kørebanen i silen regnvejr på autobahnen, så kigger min jyske ven på mig og siger, om 10 år, så griner vi af det her. Jamen, så lad os da synkronisere vores uger, så vi kan mødes om 10 år og grine sammen. Jeg ville have at stå alene klokken 5 minutter i 10 år på et offentligt sted og grine, mens folk omkring mig tænker, er han psykisk syg? Eller punkterede han bare på motorvejen for 10 år siden sammen med en ven, der ikke er dukket op endnu? Hvis man synes noget er morsomt, så skal man have grine med det samme. Hvorfor berøve sig selv den glæde? Er I klar over, hvor mange der er sådan nogle mennesker? Jeg har optrådt for så mange af de mennesker. I lammende tavshed. Hvor det eneste, der driver en frem, det er visheden om, at om 10 år er der en af dem, der tænker... Jeg ved ikke. Jeg har et ambivalent forhold til sproget. Det må jeg sige. Fordi jeg synes egentlig, sproget er godt. Vi har det, og vi kan bruge det til at kommunikere med hinanden. Men på den anden side, det har også sin ulempe. Jeg har tænkt lidt over, hvordan sproget opstod. Jeg tror, det opstod, da vi alle sammen var aber. Ikke? Og løb rundt mellem hinanden. Ikke? Og midt i al den her bekymringsfri leg, der er der en hundeab, der har kigget på en hanab og sagt, der er lige noget, vi skal snakke om. Og så har hanaben sikkert svaret, jamen jeg tror, at hanaberne, de kunne snakke længe, inden de begyndte på det. De har bare ikke følt, der er nogen grund til det. Og så er det en eller anden fjollefrans, der er blevet forelsket, ikke? Og så skulle han lige hen til den der hund og sige, din øjne ligner skovsøer. Og så har han ødelagt det hele. Jamen selv for aber burde der være en grænse for, hvor dum man må være, ikke? Altså, typen, der senere har rejst op og blevet kulturminister, ikke? Men, jeg ved ikke, jeg lever af sproget, det er okay et eller andet sted. Jeg frygter faktisk den alder, hvor sproget ligesom falder bort. Det sker nogle gange for nogle mennesker. Jeg ved ikke, om I har set det der gamle ægtepar, som er holdt op med at snakke sammen. Som bare sidder og kigger på hinanden. Som om det er en konkurrence. Hvem kan holde munden længst? Det er sådan en slags verbal pælesidning, ikke? Og jeg kan godt fortælle jer, hvordan det her det opstår. Det opstår i de forhold, hvor hun altid har fået det sidste ord. Uanset hvad de har snakket om, så har hun fået det sidste ord. Undtagen de gange, hvor han ikke har gidet at sige det næst sidste ord. Fordi han ved, hun får det sidste ord. Så er samtalen bare stoppet efter det tredje sidste ord, som så er blevet det sidste ord. På den måde har de hele tiden sparet flere og flere ord væk i deres forhold. Indtil den dag, hvor al kommunikation er en strøm af ordre fra hende til ham. Og så har han glemt at kommunikere. Og så sidder de så der, i tavshed. År efter år. Indtil den dag, hvor en af dem dør. Så går der en uge, så sidder den anden nede ved en klaverjant og siger, kan du høre mig, Kjeld? Der er noget, jeg har ville spørge dig om længe. Hvordan programmerer man videoen? Altså tristet ind det der. Jeg glæder mig ikke til, at jeg bliver gammel. Det kan jeg lige så godt sige. Og jeg mener ikke 50, 60 eller 70 år. Nej. Jeg mener plejehjemsalderen. Fordi man bliver ensom. Jeg ved det. Jeg har haft bedsteforældre på plejehjem. Og jeg prøvede at besøge dem, når jeg kunne. Men deres venner kom ikke mere. Gamle mennesker besøger ikke andre gamle på et plejehjem. Jeg tror, de er bange. For at blive stoppet i udgangen. En, der siger, hvor skal du hen? Jeg skal ud. Det tror jeg ikke, du skal. Jamen, jeg bor ikke her. Jeg skal hjem og være en blomster. Ja, og høre London i radioen. Den har jeg hørt før. Nu kommer du med her. Så må vi jo låse denne gang.
Sådan er det jo, altså. Og så sidder man der, uden noget at lave. Der kommer et tidspunkt i vores liv, hvor det eneste, vi lever for, det er at se, hvor store vores ører kan nå at blive. Fordi de vokser hele livet. Er det ikke rigtigt, sygeplejersker? Ligesom næsen. Og for mænds vedkommende forhuden. Jamen det ved jeg, fordi jeg kender en sygeplejerske, der har fortalt mig, at mænd over 60 har nærmest sådan en organisk sovepose hængende her foran, altså. Jeg ved ikke, hvorfor det sker, eller hvornår det begynder, men på et tidspunkt keder den sig vel bare skal lave et eller andet. Mænd over 60 producerer i gennemsnit, hvad der svarer til en læderjakke i størrelse medium hvert fjerde år. Så jeg ved godt, hvad jeg skal lave, når jeg bliver gammel. Dametasker. Så bliver vi forærer væk. Alene glæden ved at se sådan en helt ung pige dykke ned i den og rode rundt efter sin læbestift. Jeg bliver en gammel gris, kan I mærke det? Men det må man gerne, fordi der er ikke andet at lave på det tidspunkt, altså. Jeg fortryder, at jeg ikke kiggede mere efter piger, da jeg var single. Fordi det gjorde jeg ikke. Og nu er jeg blevet gift, nu er det for sent. Fordi man er under opsyn hele tiden. Jamen, altså, jeg kommer gående med min kone forleden dag, nede på Købmagergade. Så kommer Katja Keen gående, i modsat retning. Og jeg tænker, Katja Keen? Nå, men også fordi, altså, jeg kender hende lidt, for, eller nogle af hendes ting, som hun har lavet. Og så kigger min kone på mig og siger, synes du, hun er lækker? Og jeg siger, nej. Kunne I høre, hvad der var galt? Jeg bruger for lang tid på at svare. Hvis den skulle have passeret, så skulle det have lyttet sådan her. Synes du, nej. Det synes jeg faktisk ikke. Den ideelle mand er en blanding af speedsnakker og tankelæser. Sådan er det. Hey, men jeg tror, hvis jeg var single i dag, jeg ville bare kigge efter alle. Jeg ville være fuldstændig ligeglad. Jeg ville ikke sortere. Nej, nej, nej. Ingen skulle føle sig forbigået. Jeg ville kigge på de piger, der ville tænke, hvorfor kigger han på mig? Ingen kigger på mig. Har jeg sovs i hovedet, eller hvad? Jeg ville gå ind i en dametøjsbutik, gå direkte hen til ekspeditrisen og sige, jeg kigger bare. Hun arbejder, og hun kan ikke gå. Det er lang lørdag i dag, hva'? Ja, ja. Og kvinder er jo skabt til at blive kigget på, det er de altså, fordi, altså, det er faktisk noget, jeg har læst her. Kvinder er de eneste pattedyr, hvis bryster svulmer uden for ammeperioden. Og, jamen, det er rigtigt. Det har I sikkert også lært på sygeplejerskolen. Og forskerne mener jo, det er fordi, at dengang vi var aber, ikke, der havde hunderne sådan en stor, flot, svulmende bagdel, som hannerne godt kunne lide at kigge på. Så rejser vi os op, bagdelen kommer væk fra øjenhøjde, og så kompenserer kvinder ved lige at lave den der foran. Og det viser bare, at kvinder har haft overtaget fra dag et. Ikke? Altså, hvis vi mænd gerne vil score, hvad gør vi så? Vi køber nogle drinks til hende. Køber en stor bil, eller... Vi tårer jo rundt. Kvinder har bare én gang for alle besluttet. Lad os få sådan en ekstra røv her foran. Og vi falder for den. Så nemme er vi. Det er så trist. Jamen altså, jeg ved, og det er også trist det her. Men en mand kan jo ikke være ven med en kvinde, uden der er seksuelle bagtanker. Er det ikke rigtig fyre? Her er der folk, der er bange for, at deres stemme kan genkendes på CD'en. Måske skulle jeg spørge på en anden måde. Har jeg ret i, at piger godt kan være ven med en fyr, uden der er seksuelle bagtanker? Ja. Men vil I ikke godt lade være med det? Det er pisseirriterende! Vi ved ikke, hvor vi har jer! Ikke? Altså, man kan gå hen til en pige og tænke, der er noget her, og så er det ligesom at være til en jobsamtale, ikke? Hvor chefen siger, du får ikke jobbet. Men jeg vil godt have lov til at ringe til dig en gang imellem. Og brokke mig over ham, der får det.
Det er lidt trist, ikke? Men nu kan jeg heller ikke lide jobsamtaler. Altså, jeg synes, det er tragisk at være til en jobsamtale. Jeg var til en for nogle år siden, hvor jeg synes, det gik godt. Jeg snakkede med chefen, han virkede glad. Han sagde tak, jeg rejste mig for at gå. Så sagde han, nej, du skal også lige snakke med vores psykolog. Og så kommer den her midaldrende kvinde ind, ikke? Med gråt hår, knold i nakken, løse gevandter, ikke? Og lige med det samme kan jeg mærke, hun kan læse mine tanker. For det er det, de gør. Psykologerne. Hun siger, værsgo at sætte dig ned. Det havde jeg lige tænkt på at gøre. Så bliver jeg stående. Så siger hun, du kan også bare blive stående. Så sætter jeg mig ned. Og tager hendes kaffe og hælder ud over mig selv. Jamen sådan leger vi nemlig ikke. Hun læser mine tanker. Jeg gør noget, jeg aldrig har tænkt på. Så står vi lige. Så viser hun sådan et stort papskilt med en blækklat på og spørger, hvad det forestiller. Og det forestillede helt klart en vagina. Med klunker. Men hvad er det for noget at vise mig til en jobsamtale? Hvor syg en hjerne har udtænkt det? Og jeg ved da godt, det er en fælde. Så jeg kigger lige på hende og siger, jeg ser ikke det, du tror, jeg ser... Jeg ser glade børn og blomster. Det er ikke skridtet på en tvikønnet nia, det der. Men jeg fik jobbet. Som manuskriptforfatter på Langt fra Las Vegas. Så... Det var meget, meget sjovt job egentlig. Altså, desværre var faktisk at skrive replikker til Katja Keen. På grund af hendes fortid, ikke? Fordi man forbinder hende bare ikke med konsonanter, altså... Vi var nødt til at se nogle af hendes film, for lige at lure timingen af, ikke? Og se, hvor ligger den. Og vi så Clip Combat 2 og 3, og... Etteren var klart bedst, vil jeg sige. Toren begyndte, synes jeg, at skride lidt. Og 3'eren og 4'eren var elendige. Og det er også det, at det er så trist, når de laver opfølgere på dårlige film, ikke? Altså, det er ligesom med folk, der har grimme børn. Jamen, de har også altid mange børn. Er det ikke rigtigt? Det er, som om de tænker, det kan jo ikke blive værre. Og hvis det bliver værre, så er det lige meget, så ser de andre bare bedre ud i sammenhængen, altså. Det er sådan lidt, den nye er godt nok grim, men de andre, der er kommet sig, var. Det var dejligt for jer, synes jeg. Der er åbenbart en naturlov, der siger, at grimme mennesker skal finde sammen og parre sig helt vildt. Jeg tror oprindeligt, at det har været for at beskytte børnene mod rovdyr, ikke? Der kommer sådan en sabeltiger løbende, ikke? Sådan... Jeg har selv en dreng faktisk på 3,5, som er... Det er en god alder. Det er en fantastisk alder. Meget køn dreng. Og det er dejligt, fordi at de bliver lidt mere selvstændige i den alder. Altså, jeg kan huske, at han var halvandet 2 år, hvor han altid skulle vække mig om morgenen ved at slå mig på siden af hovedet. Hvis man lå der og sov, så kommer der sådan en hånd ind, sådan... Hej, hej. Hej, hej, far. Det er så et tidspunkt, man glæder sig til, at han bliver gammel nok til at få tømmermænd. Så vil jeg også komme ind til ham på samme tidspunkt. Altså. Hej, hej! Især hvis han har en pige med hjemme, ikke? Og jeg er sikkert blevet helt skaldet til den tid, så jeg vil bare tage min strammeste hvide t-shirt på og komme marcherende ind, mens jeg råber, sidste mand i bandet er en bøsserøv! Kom op og sæng, løb og hop! Kom! Og det bliver endnu sjovere, hvis han er blevet bøsse og har fået en fyr med hjem, ikke? Jeg håber, min søn bliver bøsse. Jamen, det vil bare være en gave til en komiker, hedder. Far, jeg er bøsse. Jeg henter lige noget at skrive med.
Men børn er tidligt ude nu om dagen. Det er de virkelig. Altså, de er jo langt tidligere udviklet rent mentalt, end vi var, dengang vi var 3,5. Altså. Jeg var nede i børnehaven henne om forleden, så sidder han i sandkassen og kysser med en jævnaldrende pige. Altså sådan noget uskyldigt trutmundskys, men stadigvæk alligevel. Altså, de... Pigens mor var der også. Hun kigger så på mig og siger... Hvor er det bare sødt. Prøv at tænke, hvis de bliver ved med at være kærester. Og bliver gift en gang. Så kommer vi i familie. Hvad er det for noget pis at fyre af? Der var jeg nødt til at skride ind og sige, al respekt for din datter, men det er ikke det, jeg ønsker for min søn. At blive gift med den første pige, han kysser. Så han kan sidde der som 30-årig og føle, at han ikke er noget af det, han skulle. Og være hende utro til julefrokosten for at indhente det forsømte. Og hun gør det samme mod ham, fordi hun er i samme situation. Og hendes den ved de det godt begge to, men de accepterer det stiltigende. Indtil der kommer for mange følelser i klemme, og børnene finder ud af, at det hele ender i kæmpe skænderi, hvor børnene tvinges til at vælge sider. Han flytter til Sverige for at komme væk fra det hele, og hun bliver vært på et kvindemagasin på TV Danmark, hun sidder og rådgiver andre kvinder i samme situation, mens hun selv græder ind ved det. Det du ønsker for din datter! Hvad er du for en mor? Det skal tages i opløbet, sådan noget der. Det er man nødt til. Og det er... Men børnehaven er jo et vanvittigt sted. Det er det jo fuldstændig vanvittigt. Forleden der, så havde de hængt et skilt op, hvor der stod: vi har et tilfælde af børneorm. Som jo er meget smitsomt, altså. Og ja, det er klart, jeg hiver lige en pædagog til side for lige at høre, hvem det er, der har børneorm. Og så jeg kan hive min søn til side og sige: hold dig fra Christian. Christian er syg. Men jeg må ikke få at vide, hvem det er. Fordi der er nogle regler med noget tavshedspligt og så videre, så videre, så videre. Så det der skilt hænger der faktisk kun for at gøre de raske børn forældre, de raske børns forældre en lille smule bekymret, ikke? Det er ligesom et skilt på Crazy Daisy, hvor der står: vi har et enkelt tilfælde af herpes. Eller et skilt på et solcenter, hvor der står: vi har en enkelt radioaktiv sol. Okay. Hey, der er ting, ikke? Nogle gange er man også nødt til at tage en snak foran barnet, som barnet ikke må høre. Fordi det, noget er presserende, ikke? Og så er det det, man nogle gange slår over i engelsk. Det gør min kone og mig i hvert fald. Så her forleden kommer hun hjem og siger, at hun har lavet en bule i bilen, ikke? Og der kan jeg mærke, at der er en potentiel konflikt på vej. Så for at skåne barnet, slår jeg lige over i engelsk og siger... Kan I mærke, hvad der sker? Vi får snakket om tingene. Vores dreng opdager ingenting. Han sidder og leger med Lego-klodser. Tænker, vi hygger os. Mor og far skal ikke skilles. Og den kan man faktisk køre helt ind til han når 5. klasse og får engelsk i skolen. Og så kan man slå over i tysk, fordi det får man først lidt senere. Det gælder bare om hele tiden at være et sprog foran. Altså, den er fuldstændig fejlfri, den her metode. Altså... For eksempel, min søn tror jo ikke, at farmor og farfar, de nogensinde skændes. Det passer jo ikke. De snakker bare jysk. Men nok om min dreng her. Vi skal snakke om sex. Jamen, jeg ved godt, I gider ikke høre det, men det er stand-up det her. Det er et fagforeningskrav. Vi skal gøre det. Og sex er jo også en god måde at runde noget af på, synes jeg. For en mand. For piger er det mere en overgang mellem at være ekstremt tændt, og så at snakke om ting, der skal laves på huset. Mænd har et naturligt ophold mellem de to ting, som vi kalder for søvn. Nu ved I det, piger. Ej, glem det ikke igen. Men der er nogen, der siger, at sex bliver kedeligt i et fast parforhold, når man har været sammen længe og sådan noget. Nu har jeg været sammen med min kone i 6 år, og jeg synes ikke, det er blevet kedeligt. Det er måske blevet en lille smule... Har I nogensinde prøvet at bygge en carport? For der står man nogle gange 2 mænd over for hinanden, ikke? Jeg skal løfte sådan en tung sæk med cement. Og så tæller man også lige, inden man løfter. Så siger man, 1, 2, 3.
Løft. Når man så har hentet tilpas mange sække, så behøver man ikke tælle mere. Fordi man ved, hvornår den anden løfter. Det er bare sådan noget... Det er sådan, sex bliver et fast parforhold. Men der er selvfølgelig stadigvæk glæden ved et veludført arbejde tilbage, det er klart. Sådan en slags faglig stolthed, ikke? Altså, man har klaret opgaven. Man har overholdt tidsplanen. Men så er der også de gange, hvor man mest har lyst til at ringe efter en håndværker, altså. Få det gjort ordentligt for en gang skyld. Nu lyder det, som om jeg opfordrer til prostitution. Men det gør jeg ikke. Jeg er faktisk modstander af prostitution. Jeg synes, det er... Det burde ikke koste penge, sådan noget. Men det er jo kvinder, der har opfundet prostitution. Det er det jo. Og jeg tror faktisk, vi mænd selv er ude om det. Jeg tror på et tidspunkt, at der er en fyr, der har været så dårlig i sengen, at kvinden har ligget og tænkt, jeg burde få penge for det her. Men sex er jo, det er jo smukt. Det handler jo om kommunikation mellem mennesker, uden ord. Det er derfor, det er så svært for kvinder nogle gange. Hvis jeg for eksempel spørger min kone, hvad hun gerne vil have, og hun så svarer... Så har hun måske ikke lyst i aften. Men sådan noget, det fanger vi fyre bare, ikke? Jeg tænker bare, okay. Hun vil overraskes i aften. Så jeg kaster mig over hende. Og det næste, der sker, er, at hun langer mig en syngende lusik. Jeg tænker, er hun til sådan noget? Så jeg slår igen, ikke? For at gøre hende glad, selvfølgelig, altså. Og der ryger kommunikationen som regel. Og det er trist, fordi sex er vigtigt i parforhold. Altså, det må gerne sådan have en opadgående kurve hele forholdet igennem. Hvis man er sammen i 40 år, så er det en meget, meget lille stigning, vi snakker om. I kan nok ikke se, den her stiger lige nu, men det gør den faktisk. Det er sølvbryllup herude. Jeg vil gerne have en kvinde, som på vores sølvbryllupsnat smyger sin senede, benede, rynkede krop ned i en bodystocking. Kravler hen over gulvet som en kat. Op i sengen. Lægger sig oven på mig. Kigger mig lige ind i øjnene. Eller... Og altså, tænderne ligger sikkert over i glasset, ikke? Mens jeg bare ligger helt afslappet og siger... Tak skal I have. Det er der, det ender, mine damer og herrer. Både nu og senere i livet. Det har været en stor fornøjelse at optræde for jer. Ha' en fortsat god aften. Tusind tak skal I have.
Jeg er nødt til lige at... jeg prøver lige noget her. Skal vi prøve noget helt andet? Fordi min kone kommer altid med idéer til mig, som hun synes, jeg skal lave på scenen. Og jeg laver dem aldrig. Fordi det er ikke sjovt. Men jeg tænkte, vi kunne lige prøve i aften måske. Fordi at her forleden kom hun og sagde, kan du ikke lave noget med, at vi lugter virkelig dårligt, når vi sover? Vi lugter af lort, når vi sover. Har I nogensinde prøvet at glemme at lufte ud i soveværelset? Når I vågner om morgenen? Men bare gå ud derfra, har lukket døren og gå ud i køkkenet for at lave kaffe. Kom i tanke om, I har glemt jeres ur inde på natbordet. Gå tilbage derind. Det er som at gå ind i en iglo af ost. Man mister synet. Ikke, man famler rundt efter sit ur. Forsøger at undgå at falde ned i det hul, som sengen har et side i gulvet, ikke? Kryber ud derfra. Vi lugter af lort, når vi sover. Jeg tror, det er beviset på, at bakterier er snothamrende dumme. Hver eneste aften kigger de på os og tænker, han lægger sig ned. Han lukker øjnene. Han er død! På ham! Og 8 timer efter. Hvad sker der? Den lever! Løb! Bakterier er snot hammer og dumme. Prøv at de har været i 600 millioner år. Mennesker har været på jorden i 1,5 millioner år. Hvad har vi opfundet? Vi har opfundet jetmotoren, hjulet, cornflakes, mikroovnen. Bakterier har været her i 600 millioner år. Hvad har de opfundet? Gaio. 600 millioner år, 4 smagsvarianter. Jeg er ikke imponeret, det er jeg ikke. Jeg vidste, at vi spiser insekter, når vi sover. Jeg læste, at vi spiser i gennemsnit 8 edderkopper på et år hver. Fordi de kravler bare ind i munden på os. Fluer og edderkopper. Hvad har vi? Jamen, det er rigtigt. Det er ulækkert. Jeg ved det godt, men... Ja. Nå, men det er jo meget naturligt, ikke? Fordi prøv at tænke på, hvor mange fluer, der sidder på en lort om sommeren, sådan en varm dag. Så forestil jer, hvor mange fluer, der ville sætte sig på en lort på størrelse med jeres mund. Det er samme lugt til den samme målgruppe. Det er target marketing lige der. De høvler bare ind. Jeg kan godt mærke, hvad I tænker. I tænker, hvor er det synd for de små dyr? Nå ja, fordi man ser den der scene for sig, ikke, hvor fluemor siger til det lille fluebarn, du må gerne flyve ud og lege i aften, men lad være med at flyve ned i den rådne brønd. Fluebarnet lover, det gør den ikke, den flyver afsted. Flyver lige ned den rådne brønd, selvfølgelig, ikke? Kommer ikke hjem, fluemor bliver bekymret, tilkalder familien. De leder helt vildt overalt. Ind i soveværelset. Kommer frem til, han er nok fløjet ned i den rådne brønd. Og de ved ikke, hvad de skal gøre. Indtil en anden siger, vi danner kæde! Og så begynder de at sutte sig fast til hinanden, ikke? Sådan... Lang kæde. Ned i munden. Ned i spiserøret. Helt ned i maven. De er nede i mavesækken nu. De kan se det lille fluebarn. De er næsten derhenne. Og så vågner manden, og hvis der er den fluevæg, der sidder på overlæben og holder alle de andre, ikke? Der sad vist en flue der. Det var godt, at jeg ikke slugte den. Godmorgen, skat. Det er min kones idé, det her. Så skal vi ikke bare gå videre med noget andet.